Hvad så YouTube? I dag der skal vi spille lidt mere. Jeg har fået lavet en YouTube-rum med intro og har placeret min hest herinde. Jeg har ingen sadel, så jeg kan ikke selv bestemme ruten. Og jeg ved godt, at lyden i min anden video, altså min første video, den var sådan lidt lav lyd. Så derfor kommer det meget højt. Men sidst, så har jeg betalt 100 kroner for at starte dem her. Så jeg kan ikke vildt højt hjælpe. Så ej. Så ja, nu skal vi se, hvad vi vil nok kan åbne med bare en stak, hvor jeg allerede var den natten. Så jeg kan nå det. Nej. Jeg har det. Kan du give mig det sidste? Jeg råber. Kan du give mig det sidste? Det sidste år, jeg slår den. Ja. Jeg kan ikke helt med det her måde. Så jeg har ikke smagt noget som sidst. Hvis ja, så skal jeg med jern. Det kan man også godt se her. Jeg har skabt noget med jern. Jern her. Jeg har enchantet tvær, som så bliver til Fireaspect 1. Eller Sharpness. Og så kunne sætte de her to sammen, så kunne man så prøve at råbe for her. Jeg står lidt til en person, som er sat på os på server. Ja. Og det der åbenbart flere der på. Okay. Nå, men jeg håber, at han var en boss, og han kan ændre noget, fordi jeg fortalte dem noget med, at jeg lige pludselig ikke kan bruge de her anderledes. Jeg har faktisk aldrig have brugt. Nej, den kan jeg ikke tage. Det skal være med chance til 3. Se, han mister de levels til 2. Så mister de levels for levels. Men lige pludselig står der bare, det kommer nu. Don't joke, it's me you're tagging there. Because then I feel really mad. Men jeg tror bare, jeg har også noget, som jeg gerne vil optage, hvor mig og min ven også er kommet i gang. Men det kunne man tendere til at komme op på Minecraft ting. Jeg snakker om den ven, jeg ved, der er lidt Minecraft ting. Han elsker at få min YouTube. Så ja, det var jeg også. Nå okay, man må ikke gå ind på det. Så prøver jeg bare lige at bruge maler. Fuck det godt, der kunne gøre. Var det ikke... Nej, det skete ikke. Nå, men her med tiden, når jeg skal til København. Det er over morgen, så skal jeg til København og være der indtil søndag. Ikke så hvor mange dage der. 4 dage, man tæller. Den dag kommer, og den dag jeg kører. Ja. Så skal jeg til København hen til en onkel, som har en masse konsoller og spilspil, som er rigtig hyggeligt. Og så, og imens jeg er der, så kommer der ingen video op. Og det undskylder jeg meget for, men alligevel, der er ingen, der ser de her videoer. På det tidspunkt i hvert fald lige nu. This will move. Apparently nowhere. Det her svær her er faktisk bedre end det her. Det synes jeg er dejligt. At jeg har et, der er bedre end det, man får i en Shrine Donator pakke. Prøv at se, løvenskånden. Hvad fuck det nu er med løvenskånden? Jeg har aldrig set det, fordi jeg havde den. Vi skal lige passe på med det sidste liv, vi har.
lyder, når den er nede på 3, 2, 1, så der er en, der lyder. Jeg tror, vi er god til at skrive det, der selvfølgelig ikke andre der. Jeg håber ikke en fælles, så jeg rigtig meget ved at se det her video her, fordi jeg læser over i tatten, det er jo engelsk. Stay away from here now. This is my place on this thing. You can make a lot of money. Jeg tænker sikkert, hvorfor jeg ikke bruger Firespace. Det er fordi, at jeg kan ikke sælge. Måske ikke sælge, hvis det er Firespace. Så skal jeg ikke bruge Firespace. Fuck, der er mange, der bor der. Fuck, man. Jeg kan godt sælge den i shoppen. Det bliver udefremstillet, så der vil jeg også være. Men han shop, skal man have et stack først. Nu skal det dårligt ved det. Den bliver dræbt af power, fordi den power 4. Flammen den når ikke engang. Ja, flammen når ikke engang. Kom nu. Det er det, der er noget sygt, synes jeg. Nå. Det er ikke vigtigt lige nu. Vi skal bare sidde og sælge en masse ting for en masse penge. Jeg har brugt nogle penge til en sidst. Fordi jeg skal løbe noget rum. Men ja. Kom on, Fonzie. Fonzie, det er din fuse, det er vores miljø. Hvad er det nu, jeg skal gøre? Ja, det er også meget. Det er virkelig dårligt at spille underbrød til dem der. Synes du også det? Det er sådan set... Jeg siger bare, man skal forføre det. Whatever. Hvor mange penge har jeg? Sådan. 1000, næsten 600. Spørgsmål F. Og før jeg får en fashion number og sådan noget, altså time, så har jeg ikke tænkt mig,
Så har jeg ikke tænkt mig at gå i PB eller sådan noget, før jeg har mine venner med. Nej, jeg kan ikke tage det her. Okay. Så ja, okay, det var vist alt for fanden, det kan jeg se på nu.